På 11. pladsen sidder en mand, der kan snakke fuldmandssnak, uden nødvendigvis at være fuld. Jørgen Mader har med sin udbrud som, han smider den cykel som en led kælling, der fortjener det, fortjent en plads på listen. At han blev pillet af en live-transmission på grund af for meget rødvin, giver bonuspoint. Og han står helt fuldstændig stille. Ja, man kan ikke engang. Som et tysk træ i harten står han dernede. Det kan jo være fornærmer en hel masse nu, men hvis man skal bare have et cykelsprog til at virke til nærmest interessant, så kan jeg godt forstå, at der rører nogle snaps ind i stedet for det der. Nu går det op ad bakke. Nu skal de ud og rulle som de appelsiner, de ligner. Du er nødt til at have drukket voldsomt for at kommentere det, så du har den eller kommentarer, der siger, wow, de cykler! Wow, de cykler stadigvæk! Wow! Ja, så dør der og keder sig med det studie. Med et underbid, som kunne have taget en helt tordenskylle. Han har et stort underbid, den mand. Ja, det kunne man og så, se. Så kommer den tanke simpelthen bare ind. Altså, det... Og Jørgen Mader, han er sådan en... Ej, man burde nok sige, ej, altså, hvad er det for noget, han sidder og altså, sviner folk til og alle de her ting. Men man alligevel så sidder med at vinde på den næste tilsvining. Altså, man synes, han er... Jeg synes, personen her var utrolig morsom. Det samme er cykelløb, sjovt nok, når Jørgen Mader sidder i kommentatorboksen. På plads nummer 10 har vi Malu Aamund, som havde svært ved at få fat i en taxa nytårsaften. Så hvorfor ikke bare køre selv, tænkte hun. Stank Bacardi, uden kørekort, i kronprinsens bil. Sådan, Malu. Du har vundet en bøde på 4.000 kroner og en helt gratis plads i shitparaden. Københavns politidirektør Poul Efsen oplyser, at politiet foreløbig kun har en sag på kronprinsens veninde. Du ved, hvad kørte de overhovedet, eller sad hun bare bag rattet, og så sad de og snævede, altså hvad ved vi, ikke? Altså, men selvfølgelig bliver det blæst op. Og han har sgu score, det er jo det, det handler om. Og han har prøvet alt, han har prøvet med, hvad siger du til prinsen og det halve kongerige, og hun har sagt, right. Og det sidste, han har kunne bruge, det er, vil du køre min bil? Det er den fede derovre med kronen på, og så har hun sat sig ind, og det har virket åbenbart, at hun fik lov. Veninden satte sig bag rattet i kronprinsens bil. Hun har ikke kørekort, og parret blev kort efter stoppet af en politipatrulje. Ja, ja. Hvorfor var jeg ikke på bagsædet? Hun er kvinde, hun er fuld, og hun har ikke noget kørekort. Jeg vil hellere sidde sammen med Donkey Kong med en atombombe, end jeg vil gå ind i den bil der. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og selvfølgelig skal de jo ikke drikke sig så tåget, at det ovenikøbet bliver opdaget. Jeg vil bare gerne være med. Altså, jeg vil bare gerne være med til alt med Frederik. Jamen, Masha, nej, Masha, du vil bare gerne være med til alt. Her på Amalienborg var der i dag ingen kommentarer til episoden.